Man bruger formen her til retvinklede trekanter, og vi har lavet 2 retvinklede trekanter ved at indsætte den her, altså højden her, ikke? Så derefter så siger vi sinus A, så den her gang C, siger vi H, C, derefter ganger vi de her 2 sider C'er på hver sin side, og så vil vi gerne isolere højden her. Så det vil sige, at de her 2 de går ud med hinanden og får isoleret højden her. Og så siger vi, hvad havde vi efter? Så siger vi sinus C gange A er lige med højden divideret med A, og der gør vi det samme her. Og så går de der 2 uden hinanden, så det vil sige sinus A og gange med C og sinus, altså de her 2, ikke? Sinus A er lige med H, så det må være de samme tal går ud fra, fordi de begge 2 bliver til sådan, ikke? Derefter så siger vi her sinus A gange sinus C og så siger vi sinus C gange sinus A er lige med C gange sinus A divideret det med sinus C gange sinus A. Det er så meget. Så har vi her. Så har vi de her 2 sinus C, de går ligesom ud.